Den er sgu da ikke på vej. Jo, den er. Jo, det er i hvert fald. Så er nu skudt over 5 sekunder. Ja, men jeg ryster heller så godt. Vi kan da ryste igen. Ikke ud til. Den springer nu, jeg Ja. Ej, den er ikke i gang endnu. det er den godt nok. Den er ikke i gang, ikke helt. Nej, pis, mand. Jeg kom til at trykke tilbage til mig. Den begynder. Jeg kan ikke se det. Ja! Den ryger. Pas på! Den ryger. Shit, mand. 100%! Ryg. Nu kommer det. Den springer alligevel. Den er fin, den her. Den er zoomet helt ud. Hvad er det godt, den springer der? Lad nu være med at gå så tæt på. Ka-chow. Nej, det siger knaller bum. Knaller bum. Jeg har lige sat den på pause, fordi det var alt for lang tid, den kom. Kommer lige om det. Længere væk.